Ja, vi gentager det lige med hensyn til at dreje. Jeg drejer altid med en plade på. Og så sæt det godt fast. Jeg er ved at lave små saltkar, og de er 300 gram. Lige sæt den godt fast på pladen. Hvis I har problemer med, at de sidder fast på pladen, så tryk ned med den ene hånd og hold fast med den anden. Sådan der. Og hvis det er store kløse, så begge hænder på og bare tryk ned. Og man kan eventuelt sætte en finger på hernede. Godt. Kejlen, som vi har lavet flere gange. Hænderne ind over hinanden. Tryk ind og op. Sådan der. Ind og op, så man får leret med hernede fra og op i en spids. Når det skal ned, så skal det lige lidt ud, så det kører ned i sig selv. Kan I se, det sker der? Som regel gør det man det med 2 hænder. Vi prøver igen. Op. Det lille hul, vi har heroppe, det vil vi helst ikke have. Prøver vi lige at fjerne. Sådan der. Så skal den ned, og det er ud af og ned i sig selv. Sådan der. Og hold igen med hånden her, så den ikke kommer til at ligne en champignon. Det vil vi ikke have. Så skal vi centrere, og der bruger vi igen den ene hånd, presser indad mod midten fra siden, den anden hånd presser oppefra ned, og når de gør det samtidig, så presses alt leret ind mod midten. Man kan også gøre det, at man trykker her, så bruger man tommeltotten for oven, sætter hånden på herover og trykker ned her. Sådan her. Man kan også trykke ud af og have tommeltotterne nede. Eller man kan trække. Træk og hold igen med tommeltotten. Så der trækker jeg ind med mig selv. Stille og roligt i en bevægelse sådan her. Og altid give slip langsomt, så leret har mulighed for at komme tilbage stille og roligt. For hvis man trykker og giver slip, så sker der det der. Men hvis man trykker og giver langsomt slip, så bliver det der, hvor det er. Sådan. Så er der hul. Altid have hænderne samlet på en eller anden måde, så de arbejder sammen. Her der bruger jeg den her til at støtte mig på. Den sidder bare her. Den trykker ikke nogen steder. Den sidder bare her. Og hvis det er hårdt at have den på pladen, så løft den lidt fra pladen og have godt styr på den herovre på låret. Man trykker lige ned med en finger, med en tommeltot, eller den anden tommeltot. Hvis jeg bruger den her hånd herover, så den her hånd, den støtter den altid på en eller anden måde, så de er samlet, så de har svært ved at lave nogle problemer på den måde. For hvis jeg ikke gør, så kan den her nemt flytte sig på en eller anden måde. En tommeltot. Der er også nogen, der bruger 2 tommeltotter. Der er nogen, der bruger flere fingre. Man kan gå lige ned, eller man kan gå lidt skru. Den her, når der kommer sådan en lille lidt ler, der kommer op her, den skal man lige have trykket ned på plads, sådan der. Så skal vi åbne bunden. Det gør jeg ved at trække ind mod mig selv. Man kan også skubbe med en tommeltot, sådan der. Man kan skubbe til siden, eller til siden. Man kan trykke til siden. Men man skal hele tiden huske, at man skal køre over en flade, den flade, man er ved at lave, så bunden bliver lige. Det sidste, man gør, det er, at man kører med en finger hen over bunden frem og tilbage for at gøre den flad og for at presse den sammen. Så får man en meget bedre styrke i bunden. Frem og tilbage. Det gør man lige et par gange, det er lige meget, hvor man starter. Sådan. Optrække. Så tager vi farten lidt af. Leret er lidt ude her, kan I se. Jeg skal lige have det lidt ind på plads, så jeg bedre kan arbejde med det. Det gør jeg ved at presse ind fra nogle forskellige sider. Det kan være sådan her. Det kan være med fingrene. Det kan også være med en enkelt finger. Gør den flad for oven.
Okay. Nu er jeg klar. Optrækket foregår herover med energien, med rotationen, og man klemmer og trækker, klemmer og trækker, klemmer og trækker. Det er lige meget, hvordan man gør det. Der er også nogen, der trækker med en tommeltot sådan her, eller sådan her. Det er der også nogen, der gør. Det er fuldstændig lige meget, hvordan man gør det. Det vigtigste er at finde sin egen metode, og hvad der passer, hvad der kan gøre det for dig. Så trækker vi op, helt op til kanten, og giver slip, og presser kanten på plads. Herude vil der altid sidde en masse ler. Det skal man lige bringe på plads. Sådan der. For ellers så kan man ikke bruge det. Så ligger det bare derude af spild. Der må helst ikke ligge vand i bunden af ens emne alt for længe, fordi det kan gøre, at der kommer revner. For vand skærer faktisk i ler, når det ligger for længe. Eller hvis det ligger på vådt ler, så vil det skære ned i, og de hårfine streger eller revner, dem kan man simpelthen ikke se før, at den bliver brændt. Så har vi snart en lille fin talkar. Og her går jeg ikke helt op til kanten ved det sidste træk, for jeg vil godt have min kant lidt rund og fin, så jeg efterlader lidt ler derude. Sådan.